I Voice Junior er der kun 6 sangere tilbage. Det er sidste chance, hvis de skal gøre deres scenedrøm til virkelighed. Jeg vil gerne være dit band. Det er helt fantastisk. For der er kun plads til 3 i finalen. Ballet er dit. Den, jeg vælger. Det er... Voice Junior. Fredag kl. 20.